Mit navn er Lone Pedersen. Jeg kommer fra Siemens Windpower, som ligger over i Jylland, Brande, midt i det jyske. Og når vi taler konsortier og alle de tiltag, der er omkring leverandørkloster, så det, jeg kan høre fra en tidligere taler her, det er, at der er rigtig mange ting, man skal tage højde for. Men det, jeg lidt drilsk siger, det er, at mange af de tiltag, vi ser, de er meget geografisk opdelte. Det siger, at man laver tiltag i Esbjerg, eller i Nordjylland, eller på Sjælland. Og tit så mødes nogen, som har fælles problemstillinger, men hvor man nogle gange mangler egentlig at se, hvilken synergi de her virksomheder kan give hinanden, rent teknisk, eller produktmæssigt, eller i forhold til det marked, man vil angribe. Jeg plejer at drille lidt, ligesom over i Jylland med de små bønder, hvor man hver sag har sin maskinpark, fordi man kan ikke finde ud af at købe meget, der skal sammen, fordi jeg har jo selv bestemt, når jeg skal høste. Og det er lidt det samme, vi ser. Vi ser det meget, meget træt, og vi har været ude og prøve at etablere rigtig mange af de her synergier. Det, jeg tror, man skal gøre, og det, jeg vil prøve med min præsentation, det er at vise lidt fra vores industri, vise, hvor vi er henad, hvor stærk innovationen er gået, og hvilke krav det stiller til hele værdikæden med at kunne følge med i den vækst, der er i en ny industri, som vindmølleindustrien er. Den er etableret i sig selv, kan man sige. Den er ikke med baggrund i andre industrier, men er simpelthen udviklet fra at være nogle helt, helt små vindturbiner til at være meget, meget store kraftværker der, kan man sige. Jeg deler min præsentation op i tre dele. Og kommende profile er selvfølgelig både for at præsentere, hvem vi er, men også prøve for at vise, hvor vi er henne nu. For at vise, hvor stærkt det er gået, og hvad det er, man egentlig er op imod inden for industrien. Så vil jeg prøve at fortælle lidt om de udfordringer og muligheder, vi ser. Og til sidst en lidt at dreje sig om i dag, hvor vi kigger lidt på det, vi kalder modularisering og en ny måde at arbejde sammen med leverandørbasen. Siemens Windpower er en del af Siemens, som følger glad for at gøre sig utrolig stærk. Der er en stor tegndring bagved. Og i det her Energy, der hører Windpower sig til. Vi er i dag opdelt som tre business units. Vi er en division, hvor vi har en USA-afdeling, vi har en Asien-afdeling, og så har vi Europa. Og så har vi en division, som går på tværs af det hele, hvor vi har nogle fælles organisationer for at styre det her. Øjeblikket så klager vi ikke. Vi har bare i 13, der havde vi 6,6 milliarder euro i ordreindtag. Vi havde en omsætning på 5,2 milliarder, og vi havde en fortjeneste på 300 millioner euro. Vi kan sige, at være ganske tilfredsstillende i det marked, vi er i øjeblikket. Vi er i dag, der er 11.000 mennesker. Og for at sætte det i relation, da jeg startede i 2003, der var vi 600. Så den vækst over de her 10 år er faktisk eksplosiv. Og det betyder, at det stiller visse krav for at kunne følge med. Og det gør det altså også igennem hele værdikæden. Vi har etableret os i dag, hvor vi har det største produktionssted, faktisk verdens største inden for vindmølleindustrien, i Brande, hvor vi har den største produktionssetup. Så har vi etableret os i USA og i Asien, for ligesom at have det, vi kalder regionerne, og være tæt på de markeder, som vi mener er interessante. Vi er i dag stadig stolte af at sige, at vi er førende inden for offshore vindkraft, og hvor vi også kan se her, at det der væksten er over de næste år, hvor onshore, det har taget lidt af, der har vi ellers haft en vækst på to cifret, typisk 30-40% vækst per år, hvor det falder lidt af, men så er vi glade for, at vi er i førersædet på offshore indtil videre da. Lidt flere tal. Når vi kalder installed base 13.100 vindmøller, så er det helt ned fra en 22 kW og nu er op til en 6 MW. Så selvom 13.000 lyder af meget, så over alle de her år, mere end 25 år, så er det faktisk ikke nogen volumenindustri. Det vil sige, at den er endnu ikke industrialiseret. Og det er en af emnerne, jeg bruger i dag. Vi skal til at ændre det. Det er derfor, vi skal til at ændre. Vi skal skifte værktøjet ud i værktøjskassen for at kunne nå til næste niveau. Jeg har lige vist nogle få slides, der viser, hvor vi er henne i dag. Og tager vi vores nyeste mølle, hvor vi har vinger, der er 75 meter lange, så kræver det ekstreme investeringer, og det kræver en helt ny teknik.
Og det vil sige, at når vi prøver at finde leverandører, så må vi erkende sådan noget som vinger. Det er noget, vi kalder core competence, og noget, vi typisk gør in-house. På grund af det store investeringskrav, der er, og den teknologi, som vi udvikler faktisk fra scratch, for at producere de her enheder. Vi bruger flere hundrede millioner for at udvikle sådan en proces, og skulle vi outsource den, så ville det koste flere hundrede millioner igen. Og så er det, vi kommer ind ligesom med bundemanden og siger, finder vi rigtig partner til det? Det har vi svært ved i øjeblikket, derfor så laver vi selv i vist omfang. Nu tager jeg det, vi kalder nacellen eller møllehuset. Der kan vi se, at mennesker står heroppe på i tårnet, og det viser lidt omkring størrelsen. Hvad er vi oppe imod i dag? Når vi taler offshore, så er det ikke nok bare at have en lille mobilkran længere. Vi udvikler specialskibe for at kunne montere specialkraner. Og hele operationen med at kunne montere vindmøller på havet er blevet en af konkurrenceparametrene. Det er sådan, at vi tager en offshore-anlæg i dag, så typisk op til 65% er faktisk ikke møllen, som vi ser. Det er alle de andre omkostninger. Af samme grund så indgår vi også strategisk samarbejde selv med nogen, vi mener er de rigtige partner. Blandt A2C, som vi er blevet vældig stærkt sammen med omkring installation af offshore-møller. Hvor at Dong og Siemens gik sammen for ikke så mange år siden, hvor Dong sagde, okay, vi går ind og ser, om vi kan lave en rammeaftale på en af jeres mølletyper. Og så udvikler vi simpelthen logistikken og installationen til at være optimalt, og det vil så gøre os konkurrencedygtige sammen. Når vi kigger på, hvilke udfordringer og muligheder vi har, så set med vores øjne, så har vi stadigvæk en meget, meget positiv vækst. Vi er imellem de mest profitable. Vi tjener stadigvæk penge på det, hvor mange har problemer. Det er begyndt at blive set med kunders øjne ved at være et industrielt produkt og skal konkurrere på lige fod med andre energiformer. En ting, som vi også selv internt ved at ændre, det er, vi har travlt med at udvikle vores eget femte lamp, plejer jeg at kalde det, vores egne vindmøller, hvor 99% er med, lavet på vores egne specifikationer. Det vi måske ikke skulle gøre, det var, at vi skulle prøve at kigge på sammen med vores konkurrere og lave nogle industristandarder, prøve at se på, om vi kunne industrialisere nogle af komponenterne, sådan at vi kunne gøre vindmøllerne billigere og komme ned, hvor de ikke var afhængige af subsidier, man kunne konkurrere med andre fossile brændstoffer. Vindenergi er kun nogle få procent af forbruget i verdensenergien. Og hvis vi kan producere billigere el med vindmøller, ja, så har vi jo et gigantisk marked at tage fat på. Og det vil igen give det næste step, hvor simpelthen industrien vil eksplodere igen. Vi ser kraftige krav omkring det med prisen. Vi ser et øget krav omkring innovationen, hvor vi hele tiden skal gøre kilowattprisen billigere jo, og det kræver, at vi skal gøre møllerne mere effektive. Vi er nødt til at gøre dem større. Jo færre møller skal sættes sammen, jo billigere bliver infrastrukturen. Det sammenholdt med, at offshore en af de store vækstmarkeder inden for vores industri, gør, at du skal håndtere sådan noget som vejret, bølgehøjde, det hele taget, så er det en meget, meget besværlig arbejdsplads. Globaliseringen kommer også ind på en måde, at det er forskelligt fra region til region, hvordan regeringer agerer med, hvornår man gerne vil det her med alternativ energi eller renewables. Og det gør, at vi skal have, at vi skal være meget mere agile, vi skal være meget mere fleksible med vores regeringer. For at komme lidt tilbage omkring størrelsesforholdet, hvis vi kigger herovre til højre, så har vi, hvordan Boeing har udviklet sig siden 1930'erne, og kommer op på en platform, hvor man kigger på det, man kalder maximum take-off rate. Og på et tidspunkt, så siger Boeing og hele industrien, nu har det fået en størrelse, hvor at limiten, eller man siger begrænsen, ligger lidt i, hvor lang er runways, hvor langt det tager det at loade og offloade et fly. Rent teknisk kunne man godt gøre det større, men kan det betale sig? Hvorimod på vindmøller, som ser samme udvikling, så er det gået rasende stærkt. Og vi så her over de sidste 10 år, der har vi haft en platform på omkring de der 2,5 megawatt møller, hvor at det hele eksploderede i 7, hvor alle i verden ville være grønne. Så er det kun spørgsmål om at producere nok og købe
købe sig adgang til værdikæden, så havde man egentlig en succes i markedet. Nu ser vi møllerne gå til 6 megawatt, vi ser kollegerne annoncere en 8 megawatt, vi er i gang med at kigge på noget helt nyt også. Det fortsætter, og ingen tør efterhånden sige, hvor det stopper. Vores CTO, han sagde for nogle år tilbage, da vi lavede en 1 megawatt mølle, siger, nu bliver det ikke større, for det kan ikke svare sig. Det er han ret med at sige, for ingen ved det. Det er sådan, at jo længere vi kommer op, og jo flere producerer, så danner vi faktisk nogle nye processer og en ny underleverandørbase. Og det er noget, jeg kommer tilbage til omkring leverandørerne. At skal man være med i den her dejlige vækst i industrien, så skal man så tænke helt anderledes omkring innovation. Her har vi det samme billede igen, men bare for at vise lidt størrelsesforholdet, hvor vi har et vindefang nu på 154 meter. Vi har et areal, der svarer til 18.600 kvadratmeter, som høster vinden og energien fra vinden. Og bare den klump her, den vejer nu 350 tons. Og det betyder altså, at der er nogle andre forhold i dag, end da vi kunne kravle op i møllen med et værktøj i baglommen og så reparere. Så en af de helt store ting fra tidligere, når man siger tidligere, det var at sige fra omkring fra før 2005. Det vi kalder nu, det var egentlig fra 5 til omkring 2012. Og når vi kigger fremtiden, så der var ting eksploderet i størrelse og i også i innovation. Vi for eksempel er skiftet fra, det bliver lidt teknisk på en måde, at vi hørte med det, vi kalder et gear, for at omforme kraften fra vinden, fra vingerne, køre igennem en gearkasse for at speede op igennem generator. Nu kører man det her direct drive teknologi, og det er vi ikke eneste, der gør, men det gør, at vi laver faktisk mange af tonsene om til at være energigivende, så det er en stor motor, eller en direct drive, som det hedder. Og det gør, at vi selvfølgelig får færre komponenter, hvilket er dejligt omkring størrelsen. Men det gør også, at størrelsen gør, at nu skal vi til at kigge på helt andre logistiske kompetencer. Vi skal til at tænke på, hvordan vi kan måske dele de her ting. Vi er nået en størrelse, hvor det bliver svært at transportere rundt. Skal vi begynde at dele vingerne? Skal vi begynde at dele generatoren? Hvilke moduler skal vi kigge på? Vi er nødt til at se på, hvad skal vi have lokalt, regionalt og globalt, eller lokalt, regionalt og globalt, for at optimere hele værdikæden. Som vi nævnte i starten, omkring det med, at vi ser mange tiltag være meget lokale, det er en af de ting, jeg gerne vil provokere med, det er, at jeg tror, man er nødt til at kigge på det her som en global ting, og prøve at se på, hvor kan vores kompetencer give en synergi sammen med andre, og ikke kun i lokalområdet, hvor en fælles udfordring. Det er meget spændende. Hvis man skal rykke på nogle af de her ting, så skal man virkelig se, hvor er de kompetencer inde på verdensplan, og man er nødt til at kunne have en styrke, hvor man etablerer sig globalt for at være med i industrien. Det her er sådan en flerdimensionel matrix, jeg har lavet her. Den kan være lidt svært at se, men det jeg forsøger at forklare, det er tårne, som de fleste har set ude i naturen, hvor vindmøllen står. Det er nogle store djævle. Typisk kan det være omkring godt 60 meter lang og veje over 30 meter lang og veje over 60 tons. Vingerne, som nævnt før, 75 meter lange. Det begynder at være lidt problematisk at køre rundt med på vejene. Så vi skal gerne så tæt på som muligt. Så vi etablerer leverandører i hele verden og på landebasis om muligt. Men når en producent, der skal lave tårne, siger, jamen jeg vil da gerne investere lige 100 millioner for at lave tårne til jer, men kan du så give mig en kontrakt på 5 år, så jeg er sikker på at få en tilbagebetalingstid? Og det kan vi så ikke, fordi at vi vil kun give ordre på det, vi har i hus. Hvis vi skulle afgive ordre på milliarder og 18 milliarder på noget, som ikke var sikkert, så kunne vi ikke være i branchen. Og det vil sige, at vi skal have fundet ud af hele værdikæden, hvordan vi måske kigger nyt på, hvordan vi laver shared risk, som vi kommer lidt tilbage på. Så vi kan have leverandører, f.eks. nede i venstre hjørne, som hedder kitset, små ting, vi kan putte i containers rundt i hele verden. Det er bare prisen, svarer som på komponenten stort set. Og så har vi lige pludselig, hvor der kommer logistik ind, hvor vi gerne vil have meget, meget tæt på, men også at finde leverandører, som rent faktisk har den kapabilitet, der skal til for at fremstille det. Hvor vi med nogen må gå ind og lave strategisk samarbejde for at få dem til at etablere sig de steder, hvor vi nu har behovet.
Vi har etableret en, noget vi kalder R-Evolution, Revolution, hvor vi har de fire I'er, hvor vi kalder innovation, industrialisering, internationalisering og så intimacy på godt engelsk omkring kunden. Og det er egentlig forsøg på at linke hele værdikæden sammen. Omkring innovation, Siemens har altid været meget, meget stærk, og det er en af grunden til, at Siemens de stadigvæk er stærke på verdensplan. Det er deres evne til at lave innovation. Når det kommer til fremstilling, så plejer jeg at sige, så er vi nogle af de værste. Vi er klister til med en masse folk, som laver powerpoints, og laver controlling, og vi har en masse overhead. Helt ekstremt. Men man skal aldrig kritisere en vinder. Så det er noget af det, vi er gode til. Og vi skal så finde de partner, som er gode til hinanden, måske kan producere mere lignende, end vi kan. Vi skal forsøge at komme væk fra, at vi var det, vi kaldte i gamle dage, kaldte bundemøller, og det var en lille smed, der kunne finde ud af at lave sådan en vindmølle, til at vi rent faktisk prøver at etablere en industri. Og vi går som alle andre, vi siger, at vi er ikke ligesom alle andre, vi er vores egen. Vi kan ikke sammenlignes med automotive, vi kan ikke sammenlignes med aerospace, vi kan ikke sammenlignes måske lidt med nogen, der laver tog, eller nogen, der laver off-highway-maskiner i forhold til volumen og kompleksitet. Vi er nødt til at skal have en større fleksibilitet på det globale marked, fordi at projekterne bliver større og større, og det vil sige, om man sælger 500 MW leg, har en kæmpe betydning i en region på et år. Og vi kan ikke begynde at ansætte tusinder af mennesker for 9 måneder efter at sige, vi lukker lige det hele ned igen, og så venter vi af der 6 måneder, før vi kan åbne op for sluserne. Så det er en udfordring, vi er nødt til at håndtere i hele value chain. Og ikke mindst, og det er lidt det, som dagens tema går på, at vi er nødt til at kigge helt anderledes på strategiske partnerskaber. Vi har selv haft travlt med at være navlebeskuende og udvikle i al hemmelighed, gøre en hel masse, selv designe og tegne, og så få virksomheder til at fremstille det efter vores specifikationer. Der skal til at have en meget større åbenhed og en meget større innovation i værdikæden og meget tidligere involvering af leverandørerne, hvor kernekompetencen den forefindes. Det vi gør inden for mit område på strategisk indkøb, det er, at vi har et globalt setup produktionsmæssigt, men vi er nødt til at have et endnu større setup inden for det, vi kalder strategisk sourcing, for at være der, hvor tingene sker. Det gælder så både kulturelt, men også med kapabiliteten at være på og finde, hvor leverandøren er. Og netop ikke kun kigge inden for et bestemt geografisk område, men sige, måske har jeg en kollega i Kina, der rapporterer om, hvad han har set leverandøren kan, og jeg har en anden kollega i Brasilien, som har nogle andre ting, siger, hov, det er noget, der begynder at hænge sammen. Det kunne godt give en synergi. Måske skulle vi bringe de her mennesker sammen, og lige prøve at finde ud af, om de kunne finde samarbejdsforhold. Og det er ikke noget, der er nemt at gøre. Jeg læser lige i børsen i dag, at Vestas, vores kære kollega, som Mitsubishi går ind med, der blev han spurgt CEO'en fra Mitsubishi, at det var da en frygtelig lang tid, jeg forhandlet, inden jeg egentlig blev enig med at John Lynch. Hvor han egentlig svarer, synes I, det går hurtigt? Det synes jeg ikke. Det har taget en tid, det skal. Man skal lige finde hinanden, og finde ud af, om kulturen passer sammen. Det er ligesom to familier. Det er ligesom et ægteskab. Man skal lige tænke på, at det fungerer. Og det er ikke bare nok, at to old bodies, når det skal være virksomhederne, de matcher, og at man, det man kan omvende sommerfugle, både på teknik, kommercielt, på alle punkter, at man egentlig kan se samarbejdsform virke. Det kræver, og som vi gør i Siemens, det er, at Siemens har processer for alt, og som jyde, der havde man til at starte med, når man finder ud af, når man skal være global, og man skal have en vækst, så er det ekstremt vigtigt, at man har nogle virkelig solide processer. Så at uanset hvor man sidder inde på kloden, og hvilken kulturel baggrund man har, eller hvad man mener, så følger man den samme proces, og man gør det på samme måde. På den måde, så kan man vækste. Hvad mener du med det? Altså, de har måder at udvikle på, som ligger fast? Eller? Både udviklingsmæssigt, men også, og hvordan vi egentlig bygger en leverandørkæde op. Der er forskellige steps, man skal tage, og forskellige måder, vi kan man sige, evaluerer en leverandør på. Ikke bare en almindelig kvalitetsmåling, men både kigger på deres innovation, på deres kapabilitet generelt, omkring deres finansielle styrke, hvor du egentlig laver sådan en, det, man kalder et spider diagram med en masse faktorer, hvor man kigger på både soft factors og hard factors, og siger, matcher de hinanden? Det er ligesom, at man skal lave en profil på, når man har en dating-side, kan jeg forestille mig, hvor man kigger på, passer det her sammen?
Hvis ikke den leverandør passer sammen med os, eller sammen med dem, vi gerne vil have dem til at arbejde sammen med, så skal vi finde ud af det vi kalder kapabilitetsgab, der er, og så kan vi få dem lukket eller arbejde med dem. Og det er nogle af de processer, vi bruger, sådan at når vi vurderer i Asien eller Europa, så ved vi, at det resultat, vi får, det er sammenligneligt. At det ikke er bare godt feeling, eller det er spørgsmål om den ene person, som vurderer, at han godt kan lide dem. Tidligere så vi ofte, for eksempel i Asien, det er ikke nogen hemmelighed, at man en rigtig virksomhed var kinesisk, for eksempel. Og det vil sige, at de kunne godt få det til at se ud som, at kinesisk virksomhed var langt, langt overlegen fra en koreansk eller fra en anden i Asien. Hvor jeg siger, at vi er nødt til at have det her gjort virkelig forståeligt, så vi kan tage de rigtige beslutninger. Så det er nogle af de, det der ligger bag ved processerne, at det er ekstremt vigtigt, at vi, uanset hvor vi sidder her i verden, og med hvilken faglig og kulturel baggrund vi har, at vi kan gøre sammenligneligt. Når vi taler lifetime energy cost, så har vi en vindturbine, vi har nogle installationsomkostninger, og vi har nogle operationsomkostninger. Og som lige nævnte før, tager vi offshore, så ligger vindturbinen, den er måske kun på en 35%, måske 40% i dag. Så alle har fokus på vindmøllen og komponenterne, men der ligger rigtig meget mere, vi skal have fat i for at få den her ned. Og kigger vi på kurven der, onshore, der mener vi, der er vi, Henrik Stigestad fra CO2, han siger, at vi opfinder lige en tidsmaskine. Vi har set over sådan 10-årige perioder, at vi har produceret 30% af det, vi kalder kilowattprisen. Det må vi lige have tunet op, så vi går ind på 5 år. Det er vi så i fuld gang med at gøre nu, og vi har stadig håbning om, at vi når det. På onshore er vi temmelig langt, på offshore er der stadigvæk en del udfordringer. Egentlig ikke på møllen som sådan, der er udfordringen hele tiden har været, vil jeg sige, men på hele det at etablere en offshore farm, i og med, at man kommer længere og længere væk fra kysten, der bliver mere og mere havdybde, det bliver helt andre installationsskibe. Det hedder balance of plant, hvor man egentlig får det hele linket sammen og får kablen ind til kysten, får hele grid connection og får grid op at køre, så det kan klare de her store kraftværker. Det er der udfordringen ligger. Og så til dagens tema. Og det vi prøver at prædike os internt, det er at sige, nu skal vi ikke se vores konkurrenter som konkurrenter. De er faktisk kolleger. Vores konkurrent, det er altså andre, specielt fossile brændstoffer. Og det er dem, vi skal prøve at varpe mod. Og det gør vi nødt til at finde sammen. Det er de her kloster, som vi taler om. Vi er nødt til at prøve at lave det mere industrielt. Vi skal måske gå sammen med nogle kolleger og sige, hvordan udvikler vi egentlig et kontrolsystem? Hvordan udvikler vi et pitch-system? Hvordan man drejer vingerne? Kan vi gøre nogle industristandarder, hvor vi siger, at det egentlig ikke kan, skal konkurrere? Der er nogle andre differentieres, vi kan differentieres på andre eller konkurrere på andre områder. Men hvis vi kan komme frem til at producere energi billigere end fossile brændstoffer, så har vi jo adgang til et enormt marked. Så det er det, vi prøver på at både fortælle os selv og vores leverandør. Her igen en slide, der er lidt crowded. Men ude til venstre, der kan vi se de ting, som er vores fokus på det område. Det er, at vi laver store fabrikker. Og når vi gør det, så har vi udfordringen. Fordi alle de her lande, som skal give subsidier til vindmøller, jeg siger, så skal de også kreere nogle jobs. Og det vil sige, at det hedder local content. Det vil sige, at uanset om vi er i Sydafrika, Marokko eller i Canada, så siger de, jamen, det er meget godt, vi vil gerne se jeres projekter. Men der er en stor del af de pointe, vi tilgiver, hvis I skal ordre. Det er, at vi kan kreere nogle lokale jobs. Og det er svært at få både prisen ned, og så skal jeg producere i utal af lande. Så det er lidt balancen. Og det er også noget, vi skal tænke ind i, når vi tænker i både design og i kloster. Hvem kan vi finde sammen, som har mulighed for at gøre det her, og måske etablere noget i nogle år i et land, og så måske kunne lukke det ned igen, eller køre ned på lave plus, eller kan vi bruge de lande, hvor kravene er, hvor vi mener, markedet er interessant nok, som en hop til at levere andre steder hen i regionen eller i verden. Så supply cluster er virkelig noget, vi skal have fokus på. Og jeg kan ikke fortælle om det i dag konkret, men vi gør det mellem leverandører, prøver at finde leverandører på sammen, og prøver at se, om vi kan finde nogle synergier. Det, jeg kan fortælle i dag, det er mere det generelle, og hvilke krav og hvilke tendenser, vi ser. Og så kan I se i afrøren,
hvordan forventer til de leverandører kloster. Fleksibiliteten kan vi ikke undgå. Som nævnt, så kan vi ikke give milliardordre for at retfærdiggøre en investering, men nødt til selv at tro på, at man bliver stærk nok og kan blive en del af den industri og kunne se benefit ved det. Og sidst men ikke mindst, det som er driver det i øjeblikket, det er egentlig, vi kalder modular thinking, altså kigge moduler. Ændre os fra en at købe komponenter til at købe undermoduler og moduler. Tag lidt af det bedste for automotive, som har mange, mange års erfaring. Kombinere det med den virkelighed, vi har i vores industri. Så billedet her viser lidt omkring, hvordan vi ser leverandørlinjerne. Vi ser en frygt, der kommer fra Asien, og det er selvfølgelig noget med kost. Og vi ser USA i øjeblikket boome i det her år, hvor der er et meget pænt marked, og det er sjovt, i USA, det er en elskabsikker større, og der mener jeg virkelig, at når man ser over derovre, så er det 500 megawatt ad gangen, og ikke 1-3 møller, som vi ser rundt omkring i Danmark. Vi har store projekter i Danmark, men til gengæld så amerikanerne, de kan ikke finde ud af at lave en lang plan, så lige pludselig så er PTC-ordningen, som hedder Production Tax Credit, den forsvinder, eller de får en første forhandling kl. 11.55 natten før, og de fleste ledende projekter er de, som er planlagt mindst et år før, for at kan realiseres. Så får man sådan et vakuum, hvor ingenting sker, og så booster det igen. Vi har set tårnfabrikanter i USA, som etablerer sig i et opadgående marked, hvor der var vel 15-20 stykker. Øjeblikket er måske 3, der klarer sig. Det betyder, at i øjeblikket så tager vi og importerer tårne fra Korea og Kina, hvilket er fuldstændig tåbeligt i forhold til at skulle kunne producere lokalt. Det er noget, det, vil være ud over, hvis vi får innovationen til at virke og gøre det her til et industriprodukt. Når vi taler moduler, så sådan en vindmølle, den er typisk bygget op af 6 moduler, vinger, som vi stadigvæk ser være en af det, hvor vi kan differentieres. Det er klart, at vingerne er det, der høster energien ud af vinden, og det er ekstremt vigtigt, at man har det rigtige design og teknik. En anden ting, som man kan se her, det er egentlig, hvad man egentlig styrer det. Hvad man kan styre vingerne for at høste mest energi ud, og stadig gøre det sikkert. Så har vi det, vi kalder hop, det er navet, der hvor vingerne er koblet på. For at få lige at dreje, så har vi generatoren, der producerer strømmen. Så har vi en bagende, hvor der er noget køling og nogle mekaniske ting, som egentlig er relativt let at lokalisere. Og så har vi en power unit, som egentlig omformer det fra møllen til at gå ud til gridet, sådan lidt simpelthen sagt. Det er egentlig det, der står af. Herfra kan man så begynde at kigge på nogle andre moduler, men de primære årsager til, at vi gør det, det er, at hvis vi skal vende fremadrettet, så skal vi have fokus på, hvad er vores kernekompetencer. Og ved at fokusere på det, hvor Siemens er stærk omkring innovationen, så skal vi fokusere på det, og måske ikke bruge alle vores kræfter på at udvikle små submoduler og montage af disse, hvor vi egentlig ikke er stærkest. Ved at lave moduler og kigge på platformer og genbruge modulerne mellem hinanden, så gør vi det også lidt enklere, når vi laver udviklingen og går stærkere. Så hele programmet bliver simplere med moduler, og ved at kunne lave moduler regionalt, så får vi også det, vi kan afbrænde logistik. Vi får logistikken og transporten til at blive forenklet. Det gør også, at vi kan fokusere på det, vi kalder make og buy facilitation. Hvad skal vi rent faktisk lave selv, når vi udvikler en ny platform? Hvilket af dette, tror vi til at starte med, er kernekompetence, hvor vi skal udvikle noget selv, og hvad kan vi lade udvikle sammen med strategisk partner? Det globale footprint har vi inde på, det er også en mulighed ved at have modulerne. Her har vi et eksempel på en mølle, det her er D3, det er en 3 megawatt direct drive, hvor vi siger, det grønne bokse, det er en det, vi kalder moduler, og så har jeg taget nogle hvide bokser på, som viser nogle eksempler på nogle submoduler. Og det er her, hvor vi begynder at kigge på kloster og gøre det, som vi hørte her efter starten af dagen. Prøve at finde leverandører, som egentlig har en synergi, eller en, som har det mindste, det vi kalder kapabilitetsgab, der skal lukkes. Og siger, vil du tage tiden på den her? Og så går vi ind i strategisk samarbejde med dig, og så finder du nogle leverandører, som måske også er leverandør til os i dag, men de bliver second tier, de bliver leverandør til dig i stedet for. Så du egentlig bliver den her, så vi laver Center of Competence, strategisk udviklingspartner, og så kan vi bruge det til at lave andre steder i verden. Vi skal heller ikke nødvendigvis køre single source, det er farligt for både den, vi
gå sammen med, og også for os. Så det er den balance, vi skal finde. Nogle eksempler, hvor vi lige er i øjeblikket. Hvis vi kigger på det, vi kalder krøjesystemet, der har vi nu mellem det, vi kalder en D3, altså der er 3 megawatt og 6 megawatt, har vi lavet nogle fælles ting. Vi har en ting, som kunne være logisk tidligere, men har været svært. Men nu er det lykkedes for eksempel at lave det, vi kalder køletårn, og reducere fra nogle 50 varenummer til 1, reducere fra 12 leverandører til 1 leverandør. Og det er den vej igennem, at vi vil reducere kompleksiteten internt, hvor vi er djævle dyre med vores overhead, og få det ud til leverandører på de her kernekompetencer, og kan gøre det mere lignende. Men tager sådan som et køletårn, så det er både køler, det er glasfiber, det er ståldele, det er fasteners, det er slanger. Der er rigtig mange forskellige ting, hvor en leverandør ikke har kompetencen alene. Og der er vi så gået ud og simpelthen samle nogle leverandører, vi mente havde kompetencen, og sagt, kunne I finde at gøre det her sammen? Og kunne dig, der har kernteknologien omkring kølerne, vil du være den, der tager ansvaret? Så kommer lidt tilbage til, det betyder også lidt omkring kontrakten, hvordan man gør det her. Hvordan man binder det sammen. Så det var sådan et pilotprojekt. Et andet område, vi så på, det var, at generatoren på det, vi kalder Drive, volumen er ikke stor nok til at lave fabrikker i alle regioner endnu. Det koster flere millioner at etablere sådan en montagelinje. Så det, for, det gør vi i Danmark. Men så bagenden, det kan vi lave lokalt, og få lavet et cut, så at man kan lave den lokalt, både for at kreere jobs lokalt, og leve op til de politiske krav, der er omkring at have local content. Og så mødes de på projektstedet, og så bliver sammen. Det samme gør køletårnet nu. Så jo mere og mere vi kan lave i moduler og lade det mødes, hvor projektet er, så får vi logistikomkostningen ned og får bygget kompetencen op i, hvad de kan. Rigtig mange, både når man vil sælge til os på grund af kvaliteten, så siger man, jamen vi leverer til automotive, vi leverer til aerospace. Det er meget godt, men når I har lavet bare en prøveserie, så har I produceret flere, end vi gør hele møllens levetid. Så vi kan ikke rigtig sammenligne det. Det er ikke samme måde, vi tænker på. Det er ikke samme måde, vi etablerer os på. Når vi kører har produceret det først på 100 møller, så er det sikkert 20 versioner. Fordi det er en lidt ny industri, og vi sætter nogle møller op, og så må vi ind og reparere dem lidt og ændre lidt på det, fordi det var ikke helt sådan, det skulle være. Det kan være kvalitetsmæssigt, det kan være effektmæssigt. Så jeg tror ikke, at vi skal bare kopiere bilindustrien, men vi kan måske bruge nogle af filosofierne derfra og kigge lidt i moduler, så vi får kompliceret ned og får involveret en større innovationsbase ved at involvere leverandørerne meget tidligere, end når vi har udviklet det og ikke rigtig kan ændre igen. Det vil jeg prøve at illustrere her, at i dag så er det typisk sådan, at vi laver en konceptmølle, så når vi har set den virke, så laver vi nogle prototyper, og det kan være de tre forskellige, det kan være tre forskellige løsninger på det. Og så når vi mener, at det virker, så skal vi også have gang i det her, så vi har allerede ude at sælge, skal vi først 40 til en kunde, som tror på os. Og så er det her, at vi begynder at få leverandøren ind, hvor de siger, jamen for søren da, hvis nu du havde tændt mig, så kunne jeg lige kombinere det her, så ville det faktisk blive meget bedre og meget billigere. Jamen det har vi ikke tid til nu, fordi nu er vi ved at begynde at sælge, så nu skal vi, det må vi gøre i næste release, og det kommer længere frem. Hvis nu vi har haft leverandør med allerede her med koncept, møllen, så kunne vi få de gode idéer og en god innovation til at sikre, at vi både kunne industrialisere, kunne kigge på det, vi kalder, hvorhen i verden skal vi etableres, hvor har vi produktionsstaden henne, så vi kan kombinere både kan man sige, fremstilling og logistikflåde. Det her er ikke kan man sige, enten eller. I dag, når man så er det her standard ting, man opererer med baggrund af kommercielt. Og i den fremadrettede, hvis vi skal lykkes med at lave de her leverandørkloster, eller strategisk samarbejde med en, som etablerer et kloster, det gør, at vi skal have andre ting at handle med. Og det kan være, at samme leverandør faktisk skal kunne arbejde med Siemens på begge måder, hvor man siger, at hvis det er noget, vi kan købe på eneste gadehjørne, så køber vi bare benhold på, så er det i auctions, og det er forhandling, og det er pris. Og hvis det er noget, der går i stykker, så kan vi stadigvæk kravle op og skifte det ud. Det går nok. Hvor andre komponenter er noget, der skal krejle ud, og det koster 100.000 euro i døgnet for at reparere noget.
der skal vi altså have helt anderledes tankesæt frem. Og det siger sådan noget med at finde ud af, hvordan kan vi dele den her risiko, der er. Hvordan gør vi med investeringen over den levetid, vi tror, og den volumen, der kommer. Kan den leverandør, vi entrerer med som strategisk samarbejdspartner, kan han bruge de aftaler, vi har på komponenter kommercielt og købe som en, på baggrund af vores kontrakt og med baggrund af de garantier, og, vi har stillet, eller leverandør stillet til os. Hele logistikken, vi skal kunne sige ja til, at vi har open book filosofi, det vil sige, at ikke bare, at vi kigger på noget af det, nej, der er total åbenhed. Det betyder også, at leverandøren skal vide, at han får lov til at tjene penge, at han får lov til, og hvis han har noget innovation, at han ikke bare skal give innovation væk til os med det samme, men skal kunne have motivationen til at udvikle og beholde nogle af pengene. Vi skal også kunne indgå det, vi kalder shared innovation, nemlig det med tidlig involvering. Og så skal vi have en aftale, hvordan vi egentlig sikrer, hvordan vi optimerer og sørger for at få kostafslag. Og ikke mindst, som jeg har hørt før, kontraktdesignet skal man ikke underkende. Det er altid sådan, at det er spændende at tale om, og det ser mange går sammen og taler om det her, indtil det kommer til kontrakten, og det tror jeg, at man skal tage den ret tidligt. Fordi der det viser sig, om man egentlig er moden og er klar til at gøre det. Fordi det er ikke uden problemer, hvordan man egentlig skal dele risikoen og profitten, og hvem har bibragt hvad, og hvem er kommet med innovation. Det er ligesom at indgå et lille ægteskab og sige, at vi skal sgu have regler sat op. Og jeg kan jo ikke gå ud hver andet år, og så lave sådan en i-ops og se, om du stadigvæk er dejlig, eller skal skifte. Så vi er nødt til at finde ud af, hvis ikke det virker, hvad gør vi så? Så det skal også være en del af kontrakten. Vi skal vide, hvordan vi løser de konflikter, der måtte opstå. Det gør man blandt andet ved nogle af de her poppede tekster, som man ser rundt omkring lidt. Så det er, skal man have til at virke, så er det altså ikke nok, at man bare har en masse ord og masse kontrakter. Men det kræver altså, at man har en ret stor åbenhed, at man har en dialog, åben dialog hele tiden, og ikke bare, når der er noget, der dukker op. Men man skal også vide, hvad man egentlig løser konflikterne, når de måtte komme. Fordi de kommer uværligt. Der vil komme nogle konflikter. Og der skal man ikke sådan kunne stå hårdt med hårdt, men finde ud af, hvordan man løser. Og den her konstante videnudvikling, og det vil sige, at alt det, vi ved fra markedet, skal vi kunne transformere ned igennem hele værdikæden til hele alle leverandører, som gør, at de har den transparenthed og gennemskuelighed, der skal til, og føler, at der er den åbenhed, at vi er en fælles værdikæde, og ikke kun leverandør-kunde-relation. Det betyder, at den linje, vi har her nu, hvor typisk det der med at have kolde tæt til kroppen og sige, at han leverandør, jeg skal vide så lidt som muligt, og jeg skal have noget andet med, det skal vi væk fra. Vi skal have en kaldet modulgruppe, hvor vi har en intern spiller, hvor det er udsat for indkøb og kvalitet, opstilling og produktion, som en linje. Og så har vi sådan et parlament, det kan være afhængig af hvilken modul der er, som skal afhængig af service, som i Siemens er en enhed for sig, sit eget selskab. Det bliver lige pludselig, kan man sige, en ekstern partner, som skal sidde med ved bordet. Vi skal jo ikke udvikle en mølle, uden at vi har set hele konceptet, og hvad gør man også til service. Og ikke mindst, når vi laver moduler, så service, det vil sige, jamen nu køber vi bare modul. Vi er nødt til at tage det her klosterleverandør og sikre os, at vi forstår de små komponenter, som også bliver sliddele eller bliver reservedele. Hvordan får det ikke kørt ind? Og hvad bliver prisen på det? Er det ikke bare ligesom de andre industrier, så sælger jeg en fin enhed, og så kan vi betale spidserne hjælp over bagefter for at købe komponenter. Pludselig så skal jeg have leverandørerne med og sidde ved bordet, som om det var en del af den daglige familie. Hvis man gør det og får den dialog kørende og får kan man sige, kontrakten eller samarbejdsbetingelserne kridtet op, så man virkelig forstår det og lever det, så tror jeg på, at det kan lade sig gøre. Og vi har eksempler på, hvor det fungerer fremragende. Vi har desværre også rigtig mange eksempler på, at folk de mødes og, som jeg plejer at sige, de sidder og græder i kor omkring deres fælles problemer og udfordringer, og de her store monster som Siemens og jeg, vi er bare dumme og forstår ingenting. Så kan vi ikke gå sammen med fælles kræfter og være op imod dem. Det kommer ligesom ikke meget langt med. De er nødt til at komme med en styrke, hvor de kan tilbyde noget i stedet for at kunne og græde. Og det er altså, som kigger dansk underindustri, så vil jeg tage ved nogle små spillere. Og går man ikke sammen og finder de her synergier sammen, eller på tværs af grænser og kigger globalt, så mister man altså nogle kæmpe muligheder i en spændende industri. Det var for mig, så vil jeg hellere vende rundt og spørge om nogle spørgsmål til.
Ja. Ja, Dennis Larsen fra Skeltronik. Jeg har prøvet det her med konsortiedannelse og så videre, fordi der har været en stor kunde i forhold til forsvaret, det danske forsvar, som skulle bruge nogle vægte, som jeg kunne levere. Men selve denne her som software, der lå inde bagved, kunne jeg ikke levere, så derfor var jeg nødsaget til at kunne indgå i et konsortie med en større spiller på markedet. Jeg har en lille virksomhed, der omsætter for 3-4 millioner om året, når det går godt 6 millioner. Men du havde et punkt på din slide, der hed risk sharing. Og det vil sige, at jeg blev bedt om af forsvaret at gå ind og, lave denne her sådan, risk sharing med det her store firma. Så vi var solidariske omkring det her. Så det vil sige, hvis ikke han kunne levere, så stod jeg med denne her risiko, fordi så skulle jeg levere for ham. Og da jeg ikke kan det, så kan jeg ikke indgå sådan en aftale. Er det et problem, I har set? Ja, ofte. Man kan sige, det er sådan, det er lidt ligesom udbredt spørgsmål. Og lidt med, at hvis man er lille, så er det svært at lege med det store. Medmindre man har et helt unikt produkt. Så hvis man har et unikt produkt og går ind i en alliance, så kan man godt stå stærk. Men når vi kigger på den finansielle profil af en virksomhed, så spiller det også ind, når vi går ind og laver strategisk samarbejde. Og siger, har han poweren og økonomisk power til at stå bag det, han laver? Eller vil han knække halsen med første gang, han får en warranty, altså en reklamation? Så det spiller ind. Det vi så er, så hvor vi skal være bedre til os, som vi er begyndt på her det seneste år, det er egentlig at finde måske den samspiller, eller sige, du har været en dygtig leverandør til os i mange år, og det er måske dit produkt, der er kernen i den her. Men måske skulle du være second tier, måske skulle du levere til ham, der har poweren til at lege med os, og finde den her. Og måske nogle gange så mindre virksomheder vil gerne have direkte med sin, fordi det er et godt brand, det er en god reference, og det er en sikker betaler. Man ved, at pengene de er der, og de kommer. Og det er altid spændende at kunne sige, at man handler sammen med dem i stedet for. Men nogle gange kan det faktisk være bedre og strategisk, var det fornuftigt, og måske arbejde igennem sammen med hinanden. Men det er jo helt spørgsmål om den der powerbalance, der er. Hvis det er noget fremstiller, som jeg siger, kan købe på vinste gadejørn, så har man altså ikke ret store chancer. Så skal man altså finde en allieret, hvor man siger, at vi har godt samarbejde, og så længe du sælger til OM, så er jeg også med. Og så laver man en kontrakt på det. Men det er en af facetterne. Det er en af de der typisk de der 8 kriterier, som er core, hvor finansieringsstyrke den indgår også. Og vi har en leverandør, som har nogle rigtig unikke produkter, mener vi, hvor vi går ind og laver en evaluering, men vi skal også sikre os. Vi har da et eksempel på, hvis noget går galt, så er muligheden for at købe eller købe produkter, så vi er sikre på, at vi kan komme videre. Ja, men det er jo rigtigt, Mogens, men det ender bare ikke på, at så længe det hele starter med dem, der laver push-through i deres krav til dig, og så laver du push-through i dine krav, og så hjælper det ikke, at du flytter en strategisk leverandør et niveau ned, eller et niveau ned, hvis det stadigvæk bliver fordelt, sådan at vores vægtleverandør herovre, han bliver stillet op mod liability-krav, som er 10, 15, 20, 50 gange eller endnu mere større end hans dækningsbidrag på den ordre, han potentielt kan få. Det kan du godt styre. Så vi er nødt til at få gjort op med det der, at vi skubber kravene ensartet fuldstændig igennem supply chain, uden at skele til, om det overhovedet hænger sammen for de små leverandører. Jamen det gør du heller ikke i dag. Don't go heller ikke. Det er ikke det der back-to-back, det siger man godt nok, men det er jo ikke back-to-back på alt. Det er noget, vi kalder en liste af nogle kan man sige, komponenter, som man siger er kritiske komponenter, hvor der er nogle bestemte krav på. Men det er krav til os, og vores kunde interesserer selvfølgelig for, at vi har en back-to-back og auditerer leverandørerne, så deres projekt ikke forliser undervejs. De krav kan vi ikke undgå, og de bliver endnu mere skærpe i fremtiden. Vi ser nu med BSH-kravene i Tyskland, som går endnu længere, næsten 3-4 step ned af værdikæden, og for at se på det. Men så længe, at det er på baggrund af OM'ens, det er stadigvæk OM'en, der bestemmer, hvilken leverandør han vælger, og han kvalificerer ham. Og kunden kan kun evaluere vores kvalitetssystem, at vi kan have kvalificerende leverandør. At de så gerne vil til det enkelte projekt, vil se på det, det krav kan de godt stille. Men det ændrer ikke på det, man kalder med risk-profilen. Det er udelukkende op til os og vores værdikæde. Jo, der er bare en tendens til, at jo mere, altså vi er enige om, det handler om at
og sådan rent forretningsmæssigt have så unikt et produkt som muligt, det stiller jo en bedre. Der er bare en tendens til, at unikke produkter tiltrækker bank-to-bank-aftaler. Det gør det, men som jeg fortalte før, rent faktisk så vil vi jo gerne gå væk fra at de unikke produkter. Jeg vil gerne have, at vi industrialiserer, så at den volumen, der er bagved, og den sikkerhed i kvaliteten, for det koster jo djævel mange penge, at reparere bagefter, at jo mere volumen du har, og mere industrialiserer, jo mere sikkert er det. Og så er der flere brancher at kunne handle med, eller på tværs. Så det er faktisk gået den modsatte vej. Så vi skal kun have unikke produkter, hvor det er pænt ud af nødvendigt. Og det virker, der er langt endnu, men vi kan starte et sted. Ja, det er vi enige om, det er bare, jeg tror, vi bliver nødt til at tage det videre. Det er ikke. Good.